Jeg skal nu vise, hvordan man kan løse opgave 2-3 i eksamensopgave med bordskolerne. Jeg skal altså vise ved hjælp af det her program, hvad den maksimale værdi bredden kan have. Og det vil altså sige, at den maksimale værdi bredden kan have, det er når der ikke er noget hul i midten af bordskolerne. Så derfor, så den vi før havde som den tredje og inderste og mindste trekant, den er der nu ikke længere og er blot et punkt i trekanterne. Så det jeg først gør, det er, at jeg tegner den store trekant, og det gør jeg ved at vælge linjestykke med given længde, trykker her, og den har en længde på 12 cm, så jeg skriver derfor 12. Og så ved vi igen, at en vinkelsum i en trekant er 180 grader, og da det er en lige side trekant, så er vinklerne lige store, og derfor må alle vinkler være 60 grader. Så jeg vælger vinkel med given størrelse, trykker på A, linjestykket, 60 grader mod uret, ja, trykker på A og trykker på B, og 60 grader med uret. Og så kan vi se, nu har vi to vinkler på 60 grader. Så skal vi lige op og finde punktet, hvor de mødes. Gør vi lige der zoom ud. Det ligger her. Så går vi her. Linjestykke mellem to punkter. Og vi flytter den lige, så den ligger lidt mere centralt i billedet. Sådan der. Det vi nu er interesseret i, det er at finde centrum i trekanten. Og det kan vi gøre på flere måder. Måden jeg har valgt at gøre det på, det er ved at tegne trekantens omskrevne cirkel, og det kan jeg gøre ved at vælge cirkel gennem 3 punkter. Jeg har 3 punkter her. 1, 2, 3. Det her, det er så trekantens omskrevne cirkel. Og centrum for cirklen vil netop også være trekantens centrum. Så derfor kan vi gå her, midtpunkt eller centrum, og vi trykker simpelthen bare på cirklen, og så får vi centrum af cirklen, som altså også er midtpunkt i denne her ligeside trekant. Og mere skal vi egentlig ikke bruge cirklen til, så jeg højreklikker på den, og siger lige fra at vise objekt. Sådan der. Det vi så skal gøre, det er, at vi skal tegne den anden ligeside trekant. Og det der er vigtigt her, det er, at den netop kommer til at ligge i centrum af den anden trekant. Så derfor... det var forkert. Sådan der. Så går vi her. Den står der allerede midtpunkt eller centrum. Så skal vi simpelthen have midtpunktet mellem alle trekantens hjørner og centrum. Trykker her. Trykker her. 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 Og her. Og så har vi 3 punkter. Og så tegner vi simpelthen trekanten. Vælger polygon her. Sådan der. Så har vi simpelthen billedet af, hvordan det ser ud, når bordskolerne har den maksimale bredde. Og så er det, vi skal gøre til sidst, det er egentlig bare at finde ud af, hvad bredden så er på. Vi kan tage bredden af den yderste, og her er det så vigtigt, at den bredde, at det står linje, eller står vinkelret på trekanten. Så vi vælger her, punkt på objekt. Det er sådan set lige meget, det kunne være hele vejen rundt, men jeg ville bare sætte det hernede. Sådan. Så vil vi gerne have en vinkelret linje. Så vi går herop, vinkelret linje. Trykker på punktet, og den linje, hvis det vi gerne vil have den eller vinkelret på, det er den hernede. Så kan vi se, så har vi en vinkelret linje. Så vi er gerne interesseret i skæring mellem de 2 punkter der. Derfor går vi op og siger skæring mellem 2 objekter. Det er det her linjestykke, og det er det her linjestykke. Så har vi altså 2 punkter igen.
Og så skal vi sådan set ikke bruge den vinkelrette linje til noget igen. Så vi holder lige over for at se, hvad noget linje G. Den fjerner vi lige. Men vi er interesseret i det linjestykke, som ligger mellem H og G. Derfor kan vi være, at vi siger linjestykke mellem 2 punkter. Der. Der. Og det er netop det her linjestykke, som er bredden i bordskåneren. Så derfor skal vi simpelthen bare ind og finde ud af, hvor langt det her linjestykke er. Det kan vi gøre her. Der. Længde. Og vi klikker på linjestykket. Og så kan vi se, at der kommer en længde frem. Vi kan lige tage fat her og flytte det lidt, så det er lidt tydeligere. Så kan man altså se, at linjestykket er 1,73. Og det er dermed den maksimale bredde, som bordskånerne kan have. Ja.